Det kunne du godt tage med. Hvad er det, Patrick? En fisk. Hvorfor er det helt sort kamera? Nå. Når folk ser med forfejl og 3 forud og sådan skalle. Så griner de. Hvad er det, Patrick? Har du fanget en fisk? Ja, Og hvem troede ikke på det? det ved jeg ikke. Hvem troede ikke på det, Patrick? Det var Palle, ikke? Og hvem mere, Flemming? Det var ikke. Du troede heller ikke på det? Jo, det var sådan, jeg skulle tage den hjem. Lad nu være. Det var mig. Det var mor. Fiskemesteren, ikke? Hun sagde... Kameraet igen. Jeg sagde, tjek nu den fiskestang. Her, jeg holder stangen. Så tager du den af. Jo. Kom nu, Putte. Hvor er jeg fanget den hen? Jeg har ikke fanget den i munden. Fanget den i hagen. Den igennem øjet, du. Den har sgu ikke spist den, du. Ad, den sidder i øjet, Patrick. Den har, ved du hvad den har? Den har ligget nede ved siden af, og så har han hævet den ind. Så har han siddet fast. Nej, ikke igennem året. Ikke lige igennem året. Nå. Patrick, hold rundt om fisken. Jeg Den kan er ikke død, tage den. tror jeg. Men så kan vi jo godt beholde den. Nu er jeg for lige, når den er død. Hold rundt om den. Tør jeg ikke. Det skal du. Nej. Altså, det er din fisk, Anne. Jeg tager den ikke af. Nu tager du den fisk. Du tør ikke engang se. Mig? Jeg sagde, da vi var ude at fiske, at du nok skulle gøre det. Hvis du fangede noget, så skulle du nok selv gøre det, sagde du. Jamen, jeg vil altså... Nej, det kan jeg altså ikke helt huske, han sagde. Det sagde han, da det var ude på havet. Nå? Mor, Og hvis jeg du vil deler det ud, altså... så vil jeg godt se. Jeg vil altså godt have ned i en kasse, og så vil jeg vise alle de fisk, vi har fanget. Jamen, så må du tage den pose, der ligger derovre og tage den ned i. Den der, du fangede frøen i. Den var sgu da levende, din abe. Bevægede den så, Putte? Kom nu, tag den af. Du skal holde rundt om den. Du lover dig for, at jeg ikke tager den af. Så smider jeg den ud igen, hvis det er mig, der tager den af. Nej, Men det gør jeg. nej. Hvis du skal beholde den, så tager du den selv af. Nej, det gør du mor. Mor gør det bare for mig. Skal der? Man kan ikke fiske, hvis man tør at tage den af. Du så ikke, hvor meget den sprællede. Jeg skal nok holde den. Så skal du bare holde rundt om fisken. Hvis du holder rundt om fisken, så holder jeg i krogen, Patrick. Okay, jeg stopper med at finde